Hej og velkommen til en ny video på vores kanal. I dag vil vi lave sådan noget lignende. I dag har jeg min ven Livan med. Ja. Og vi vil bare begynde. Vi starter med den her grønne. Det er enten nyplukket græs eller lime. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg fik græs. Og smager. Skal vi spytte det? Hvis du ikke kan spise det, ja. Nej, kan jeg spise alt med. Hvor det smager klamt. Man kan ikke engang overleve den første. Nu er det sådan her blå, det er enten tandpasta eller blåbær. Er I klar? Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Blåbær. Tandpasta. Glæder dig til at have hundemad eller chokolade. Det var den vi næsten. Det var den vi dør af. Det er den vi dør af. Det smager sgu godt, det der blåbær. Nej. Vi skal købe lidt mere blåbær. Ikke det andet end noget. Er du klar? Ja. Ej. Man kan bare lukke din ånd. Det lugter ikke godt. Er du klar? Ja. Hundemad eller chokoladebrød? Ja. Okay. Med. Sådan. 3, 2, 1. Chokoladepudding! Hvor det smager klamt og chokoladepudding. Så spil du ud, hvis du kan spise det. Det skulle da ikke brække det her svært. Det er hundemad, hvis det ikke smager godt. Spiser du hundemad derhjemme? Ja, eller? Fuck, du er hundemad. Det her smager sgu heller ikke godt. Så skulle du 100 med ham, mand. Så spil du ud! Jeg vil gerne vinde det her, mand. Fuck, det smager klamt. Okay. Er du færdig? Det er rigtig kan styre. Nu er vi nået til stinkende sokker. Eller trutti frutti. Er du klar? 3, 2, 1. Så kan I se, hvordan det ser ud. Det ser sgu godt ud. Ej, lige fint tilbage. Nu er vi nået til sådan en hvid en. Så baby et eller andet. Okay. Kokosnødder og baby wipes, eller baby blæ. Ja, baby blæ, lige præcis. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg tror, jeg får kokosnødder. Ellers så kan jeg godt lide blæer. Ja, kokosnødder faktisk smager godt. Blæ. Okay. Er det ikke fordi Nisse der altid skider dig ud? Sygt for satan. Det smager så godt. Blæ. Og husk at like, subscribe til kanal, like den og alt muligt. Så vil vi lave flere challenges. Ja. Nu er jeg nødt til rollende æg eller karamelpopcorn. Shit. Er du klar? 3, 2, 1. Jeg har fundet noget godt. Æg. Ja. Karamelpopcorn. Er det karamelpopcorn, det her? Er det karamelpopcorn eller æg? Hvad har jeg fået? Hvad er det, der kunne være for det? Jeg tror, det er sådan en klam karamelpopcorn. Du får sagen, det smager godt, ja. Lige den der, det er bræk, eller hvad hedder det nu? Fersken. Ja, bræk eller fersken. Er du ikke så smager lidt? Ja.
Okay, bare eller først. Kom næste. 3, 2, 1. Olé, klar! Ja, 3, 2, 1. Bussemad. Jeg fik lidt bussemad med. Yes! Yes! Næste. Ej, færdig skal jeg holde. I skal spise næste. Hvor det smager klamt. Fy for satan. Fuck, hvor det noget af det værste. Ja, vi smidt Mohammed, for ham gav vi ikke at se på. Det her, det er den sidste. Det er enten bussemand eller saftig pære. Jeg tror faktisk, det er bussemand. Ikke for noget. Men det smager faktisk bussemand, det smager godt. Og lige når man lige tænker, kom tilbage til spillet. Er du klar? Ja, bro. 3, 2, 1. Oj. Hvad fik du godt? Fik du noget godt? Fik du noget godt? Ja. Okay, jeg skulle lige tage at kaste op der. Det var alt for den her video. I må gerne være søde og like og subscribe og lige han er vinderen. Fordi jeg har spillet flest ud. Og må også kommentere det hele, like, subscribe. Hvis I liker, så laver vi flere challenge. Bare med andre, ikke ham her, fordi han er kedelig lidt. Han snakker ikke så meget. Jeg snakker. Hold kæft. Ja. Farvel.